Velkommen til dig, Ole Bornedal, manuskriptforfatter og instruktør til serien. Man kan jo sige, at værdikampen har jo også ramt ned i avisernes anmeldelse af første afsnit her. Jyllandsposten giver 3 stjerner med overskriften 1864 er på vilde afveje. Politikken 5 hjerter, forrygende flot og velfortalt. Hvordan har du selv oplevet kritikken de seneste dage? Jeg vil gerne have lov at snakke noget om lødighed. Når du for eksempel i den indledning siger, at der er nogen, der rejser spørgsmålstegn ved, om der overhovedet var sigøjner i Danmark på det her tidspunkt, så skulle man måske læse den afhandling, som Ditte Goldschmidt har lavet, en meget smuk bog, der handler om sigøjner i Danmark, som kom til Danmark omkring 1550 og været i landet on and off lige siden. Det kan man jo bare læse. Eller Dansk Folkepartis kulturordfører, som skriver, at researchen er elendig i 1864, fordi at i Danmark er født, blev først komponeret i 1926. Den blev komponeret i 1850 af H.C. Andersen og Henrik Rung. Altså, så hvordan skal jeg ligesom tage alle de her ting ind? De flyver jo til højre og til venstre, og jeg kan jo kun sige, at vi har lavet et fantastisk arbejde med det her. Der er blevet arbejdet grundigt med research. Der er ordrette citater på de historiske personer i det her. Den er baseret på Toms bog, som er anerkendt, og de historikere, der er bag Tom, som er en anerkendt fortolkning af 1864. Så jeg kan slet ikke se, hvor det der kommer ind. Så er der det, der hedder kunstnerisk frihed, at man tager inspiration, man skal jo gøre dem til levende mennesker, men det er jo det, der dramatiserer og ikke gør det her til en dokumentarfilm. Men det er jo, kan man sige, historiske begivenheder, man tager afsæt i. Og nu for eksempel detaljen med sigøjnerne. Der kom en fremmedlov i 1875, som specifikt nævner nomader. Den første kom i 1751. Og der er så diskussion om hvorvidt de forsvandt efter 1750'erne og kom tilbage igen. Men lad det nu ligge, Ole Bornedal. Den her kritik omkring for eksempel omkring Monrad som statsminister, der bliver kan man sige, udstillet som en gal person. Jeg vil læse højt fra Jes Fabricius Møller, historiker og anmelder i Kristeligt Dagblad, som skriver, men Monrad forflades, han bliver fremstillet som et viljeløst skvat, et sindbillede på den kombination af overmod og galskab, som Bornedals diagnose på den danske politik. Når du hører sådan en kritik, og også, kan man sige, lignende fra andre historikere omkring for eksempel Monrads person, hvordan oplever du så den kritik? Tager du den alvorligt, eller slår du hen og siger, jamen jeg har min kunstneriske frihed? Jeg har da min kunstneriske frihed, eller så ville vi jo have censur i det her land. Skulle Shakespeare aldrig have haft lov til at lave Hamlet, eller sine andre historiske, dramatiske fortællinger, som tager udgangspunkt i reelle historiske begivenheder, men som sætter kød på mennesker? Der findes jo ikke nogen levende mennesker fra den tid. Der findes historiske optegnelser. Jeg kan da godt forstå, at en historisk lektor siger, at der er ting, der tager sig frihed, og det er for meget, og man føler sig for knyt over det. Men hvis man skal gøre dramatik og historie levende og gøre det dramatisk, så skal man jo lave rigtige mennesker af kød og blod ud af det her. Og så skal man jo vise en mand. Der står der ikke nogen optegnelser nogen steder af historiske personer, hvordan deres intime liv var med deres hustru, hvordan de stod og græd foran spejlet, hvordan de knyttede sig sammen i fosterstilling, når de gik amok og var fortvivlede over det liv, de levede, måske bag facaderne osv. Og det er det, der laver mennesker ud af historien. Man kan ikke gøre det på anden måde. Jo, det kan man, og så er det kedeligt, og så er der ikke nogen, der gider se det. Men en ting er at lave mennesker ud af historien. Det tror jeg sådan set, alle os kritikere har fuld forståelse for, at der skal, kan man sige, nogle personer skal slås sammen, sådan at man får en dramaturgi. Noget andet er, hvis der bliver knyttet, kan man sige, politiske budskaber ind i det. Jeg har et citat mere fra Jes Fabricius Møller, og jeg tager det, fordi at der er sådan set også andre, der har sagt det på en lidt anden måde, men lidt det samme budskab, hvor han skriver i sin anmeldelse, serien er smukt fotograferet og flot produceret, men det er kun alt for tydeligt, at Bornedal har et politisk budskab, selvom han ihærdigt påstår det modsatte. Det er jo pudsigt, at der er så mange, der åbenbart har misforstået serien. Jeg ved ikke, om de har misforstået. Jeg tror, de læser sig selv ind i det, og på den måde kan man sige, at historien er lykkedes. Altså, jeg har jo hele tiden sagt, at hvis man som kunstner har budskaber, så skal man hellere blive postbud. Mm. Jeg synes ikke, det er interessant at komme med budskaber. Jeg har ikke nogen som helst politisk idé med 1864, og aldrig haft det, omkring Afghanistan. Jeg synes næsten, at det er i hvert fald utroligt betænkeligt, at man har fortrængt den her krig i næsten 150 år i det her land, og nu er man allerede parat til i dag
at fortrænge, at folk har mistet deres sønner i Afghanistan. Det er jo, at det ikke kan få lov at komme ind i et stykke drama, uden at det skal gøres til noget politisk. Det finder jeg fuldstændig absurd. Jeg har mødt de her familier, jeg har mødt en familie, og jeg har mødt den der sorg, og det er kun en beskrivelse af sorg og intet andet. Hvis man læser politik ind i det, så står det for egen regning. Men Ole Borndal, er det ikke, kan man sige, den kunstneriske påtaget politiske naivitet, du påtrætter der? Nej, prøv at høre. Ja, er der politisk? Ved du hvad, jeg glæder mig over min naivitet indimellem, men jeg er også nogle gange stolt af min pragmatisme, og jeg har også skrevet kronikker rundt omkring. Og jeg vil også godt stå op og forsvare Danmarks involvement i Afghanistan, som jeg aldrig nogensinde har været imod i virkeligheden. Men det er underordnet. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg har ingen politisering med det her, at man bringer cigøjner. Må man ikke have lov at vise cigøjner i en dansk tv-serie? Hvilken form for diskrimination er det så lige? Hvorfor må man ikke have lov at vise et chikaneret folkefærd, der kommer op til Danmark i slutningen af 1800-tallet og bliver trådt under fod, som det folk i øvrigt altid er blevet? Det er der heller ikke noget politik med. At det nationale sprog i 1864 i betænkelig grad ligner noget, der blev udtalt af den ekstreme højrefløj i Danmark op gennem 80'erne og 90'erne og også 1000'erne med Danmark for danskere osv. osv. Det var ikke noget, jeg har fremhævet, fordi jeg havde et politisk budskab. Det er fordi, det nationale sprog ligner det samme, som der var dengang. Ole Borndal, når man kan man sige, laver fiktion ud fra nogle historiske tider eller historiske begivenheder, så kan man sige, at diskussionen er jo, og hvor stort et ansvar man påtager. Så jeg vil godt spille et klip for dig, og det er fra Matador, og det er Ove Sprogø, vi blandt andet skal se. Prøv lige at smide her. Jeg kender jo godt deres synspunkter. Og så? Dr. Hansen, de må da også kende mine. Ja, det tror jeg gør. Det jeg vil spørge om. Kan jeg ikke også bruges til noget? Jo, det tror jeg faktisk godt, de kan. Vi har brug for en violinist med kørekort. Ja, en violinist med kørekort. Og her kan man sige, her, og det er sådan en af de detaljer i Matador, som er blevet kritiseret meget i årene siden, at der er generationer af danskere, som har læst historie ved at se Matador, og som går rundt i den forvildelse, at det sådan set var de pæne radikale, der var sådan ryggraden i modstandsbevægelsen under krigen. Jamen, og det modsatte, kan man næsten sige, var tilfældet. Der er utrolig mange fortolkninger af Danmarks involvement der. Min lignelse er jo også, hvis jeg skulle lave historien om Scavenius under besættelsen, så kan jeg på den ene historie vil jo være at fremstille ham som en landsforræder, hvilket nogen gør. Den anden historie vil være at fremstille ham som en helt. Men det er, og der er man jo nødt til at vælge. Og jeg har valgt Tom Buk-Swientys vinkel. Præcis, men man kan sige, anerkender du, at med, kan man sige, sådan en historisk begivenhed som den her, med rigtig mange penge, også kan man sige, politisk bevilget penge, at der sådan påviler sådan et særligt ansvar også over for kommende generationer? Nej, det ville være forfærdeligt. Ja. Altså, det var netop det, der blev kritiseret fra starten. Det var hvis, at politikerne nu havde givet penge til det her, skulle jeg så på en eller anden måde være deres handskeduk eller noget andet, og så skulle jeg opfylde nogle betingelser. Det kan man jo ikke få nogen seriøs kunstner til at gøre. Det skal jeg heller ikke. Zola sagde, at en kunstner, der beskæftiger sig med historie, han tager et hjørne af virkeligheden, bruger det, og så bruger han sit temperament. Jeg vil sige, er det kun, kan man sige, i gåsøjne, kun ren drama og dramatik, du har tænkt i, da du sad og arbejdede med noget? Prøv at høre her. Vi er på fuldstændig vildspor. Det er et totalt vildspor, og folk læser sig forkert ind i det. De her kritikere skulle se alle 8 afsnit, før de overhovedet kunne udtale sig. Det er så præmaturt, at det grænser til det latterlige, at jeg sidder her, og der skal sidde et kobbel i nakken på mig lige om lidt. For det er meningsløst. Den her historie er lavet til Danmark, for danskerne, og en fortælling om os som nation, og med det sind, vi har, og fuld af kærlighed og menneskelighed. Og det er det, historien handler om. Her til sidst, Ole Borndal. Er der et budskab? Ja. Og hvad er det? At være menneske. Brug tiden, mens du har den, før det er for sent.